får 7-17 for en dags misk. Jeg er våd, og jeg fryser. Jeg har ikke nogen nævneværdig skat. Og mit skib, Jolly Roger, kan ikke engang sejle. Kan det overhovedet blive værre? Kaptajn? Hvad nu, Smisk? Hvad? Bare glem det. Tumle, et prægtigt skib, sætter nu til søs igen. Han sejler på et spejlblankt hav, som en rigtig ønskeven. Ønskehavets ven, ja, Tumle sejler ud igen. Og hans klokke ringer, Tumle synger, folkens kom ombord. Når han sætter sejl, så er vi på vej, øst og vest og syd og nord. Ønskehavets ven, ja, Tumle sejler ud igen. Kursen sætter Tumle, suser afsted mod solnedgang. Kursen sætter Tumle, med piratflag og din klokkeklang. Og så gynger han afsted op på bølgen blå, og vi driver på må og få. Det er et skib for sig, der er en ven for mig, og Tumle finder altid vej. Ønskehavets ven, ja, Tumle sejler ud igen. Ønskehavets ven, ja, Tumle sejler ud igen. Oh, hej!